Hvordan kan det lade sig gøre? Fra noget, man har kørt i 5 år, til at glemme alt om, hvordan man kører i sådan noget. Så kommer man over i sådan en her. Åh, for satan, der er det ikke op for gønnen. Godmorgen, og mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til J.I. Og velkommen til svømmehallen. Yeah! Stadigvæk vand i kopholderne. Kan I se det? Det ved jeg ikke. Den her op, der er stadigvæk sådan lidt fugtig, våd-agtig, men det er egentlig ikke så slemt. Der er ikke nogen dråber, der hænger herfra lige i øjeblikket. Eller herfra. Eller herfra. Så der er... Ah, okay, der er lige en dråbe der. Dammit. En dråbe. Det var ikke så godt. Det var ikke så heldigt. Det kunne godt have været heldigere. Ja, yeah. Jeg fik en udfordring af den her, jeg tror det skal udtales Echo, 1996 Echo. Jeg tror jeg fik, ja, og den går på, om jeg kan udtale, var det hans kanalnavn og så hans profil. Det er 2 forskellige, og det skrev jeg så i vloggen fra i mandags, som så ligger tirsdag. Og det her, det er så onsdag, den bliver optaget, så den kommer til at ligge torsdag. Jamen det er sådan. Pointen er bare, at den her person her, jeg tror, han spurgte, kan du udtale mit navn med den mest tyrkiske accent, eller han er tyrker, og jeg skulle prøve at udtale hans navn. Og der må jeg så sige, at jeg tog udfordringen op og kom frem til, at det må være... Det er så ikke særlig tyrkisk, det der kommer ud af munden på mig nu, ikke også? Men Erkam. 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 Ja, det lyder ret dansk, ikke? Men det er så også, fordi jeg er dansker. Jeg er en kartoffelsluger. Hvid kartoffel, eller hvad det kaldes. Ja, yeah. det er noget bøvl. Men det skulle vist nok være... Jeg kunne forestille mig, det er Erkam. Erkam. Men jeg kan noget tyrkisk, som ikke er særlig positivt, har jeg fundet ud af senere hen i mit liv, fordi jeg rendte jo rundt ude på handelsskolens grunduddannelse i Aarhus. Og der fandt jeg så ud af, at der var... Altså, jeg bondede med nogle tyrker, og jeg bondede med nogle... der kommer vand ind alligevel. Der ligger stadigvæk noget op og sejler rundt. Jeg bondede med nogle tyrker, og jeg bondede med nogle araber. Det var faktisk nogle af de flinkeste væsener, jeg nogensinde har været venner med. Så jeg er ikke på nogen måde, uanset hvordan jeg så samtidig lyder i min udtalelse. Det ved jeg ikke, om jeg har det. Jeg er ikke racist. Jeg er ikke mørkerej. Så jeg har haft de flinkeste venner iblandt. Og det er virkelig nogle af de flinkeste væsener, jeg nogensinde har mødt. Og det er kontra danskere. Hvis der er noget, de gør, så tænker de ikke på sig selv. Hvis de har penge, så har du penge. Har du penge, så regner de med, at de har penge. Og det er så lige noget, man skal vende sig til som dansker. Jeg skal lige til at strække en måned. Ja, det er bare ærgerligt. Men igen, når de har, så har de. Og så får du cigaretter, du får drikkevarer, du får, hvad du... Altså, der ligger ingenting der, vel? Altså, det er jo ikke Palle Skaveboet, forstå mig ret, men de er flinke som bare pokker. De har en forfærdelig noget, der hedder arabertider. Og det er med dem godt nok træls. Der kan man godt blive sådan lidt irriteret på dem. Fordi det der med at komme, de kommer, når vinden blæser, når de har lyst, og jeg skal komme efter, der skal jeg. Hvor man bare sidder og tænker, jamen for delen da, altså vi kunne jo have været i gang nu, ikke også, for 2 timer siden. Og så kommer du dinglen her 2,5 timer efter, altså. Nu nåede vi bare ikke den koncert, altså. Og til Erkam. Erkam. Jeg håber, min udtalelse er rigtig. Eller den er i hvert fald ikke så langt væk fra den virkelige verden. Skal have den her over ligge herover igen, fordi... Den skal ligge der, tænker jeg. Det bliver et rigtig godt sted for den at ligge. Og så den her. Skal vi lige se. Det, jeg laver nu, det er mega ulovligt. Det ved vi alle sammen. Nej. Det er min datter. Hun spørger om... Far, må jeg ikke godt låne din højtaler til sidste dag på skolen? Hvad der gav med den, du skulle have haft, og den, du skulle have fået af dem der? Du var jo så glad, dengang du fik det at vide, at de havde sådan en, og så kunne du også bare... Hvad var det, hun skrev? Den er ikke... De har taget fejl af den rigtige, som er den, du har, men har ikke penge nok. Nå, så den forkerte, ja, det er rigtigt, det er den forkerte. Det er ikke den falske eller noget, men altså... Det er lidt sjovt, den måde, hun siger tingene på. Det er ikke den rigtige. Hvordan er den forkerte så? Den er for lille, den er ikke så god. Den spiller ikke lige så godt. Nå, du mener lige så højt? Ja, lige præcis. børn og deres volumen. Men der skal være så meget volumen på, at vi kan smadre hele byen med den musik, der er smadret. Jeg ved ikke, hvor min datter har ideen fra, at mine spiller godt og højt. Jeg har da godt nok vækket hende med den en gang, men altså, det kan hun da ikke huske. Kan hun da overhovedet ikke huske. Det er en lille fuld apparat.
Nå, men tilbage til Aircom. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde... Der kommer ingen lige nu, så det er okay. Rolig nu, folkens. Rolig nu. Jeg skal bare lige have ind op på klokken, og så skal nemlig... Så har han skrevet en besked her for nylig, der hedder E-K-R-E-M. Erkrim. Ikrim. Ikrim. Det må jo så være det danske. Ikrim. Ikrim. Erkrim. Men jeg tror, det er Erkrim. Erkrim. Altså, vender jeg sgu da bogstaven om. E-K-R-I-M. Ikrim. Ikrim. Erkrim. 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 Nej, jeg håber, jeg har ramt den på et eller andet tidspunkt. Og hvis jeg har... Yay, hurra for mig. Jeg ved ikke, om det var en god udfordring, eller om det var en dårlig udfordring, eller om det var det hele taget bare var en dårlig idé at sidde her og prøve at tale tyrkisk. Men som jeg sagde, jeg lærte engang noget tyrkisk af nogen på skolen, og det de lærte mig, det var ikke sødt. Det var noget med, at din mor, hun var en betalingskvinde, og hun kunne slikke min stang. Et eller andet den stil. Og jeg ønsker helst ikke at sige det. Det kan også være, at min udtalelse er forkert, jo. Hvilket jeg et eller andet sted... Hold op, det var mig før bare... Hold da op, jeg håber ikke, der kommer nogen op over den bakketop kvinde. Hun nåede lige overhalde ham på bakken. Godt være, du har en Audi, mand. Den kan altså godt gå i stykker, søster Lauke. Jeg har bare sådan lidt folk, der forventer, at de kan tillade sig at overhale sådan et sted der. Forventer også, at jeg som modkørende flytter mig. Og der sidder jeg bare og tænker, det gør jeg bare ikke. Det er en af de ting, jeg netop ikke gør. Jamen, jeg ved sgu ikke, om jeg skal sige det. Jeg sidder virkelig og overvejer det. Om det skal være noget, jeg skal sige. Fordi det er meget beskidt, og det er de gange, jeg har sagt det til tyrker, og sagt, prøv at høre, hvad jeg har lært. Så bliver de meget fornærmet, eller meget skamfulde, eller sådan et eller andet over, at det er noget, andre tyrker har lært mig. Og jeg går og tror i god tro, indtil jeg fik det at vide, af hvad det egentlig var. Det var ikke super godt. Jeg er på grusstien, og jeg kører ned hen til min skolebørn, og så ses vi senere. Jeg samler skolebørn op, og jeg ser skolebørn af, og det er jo bare dejligt. Det der med at spare brændstof, det går ikke så godt. Der er modvind der, kan jeg virkelig mærke. Men vindmøllerne derimod kan ikke finde ud af, hvad retning vinden kommer fra. Eller de kan i hvert fald ikke blive enige om det, lad os sige det sådan i stedet for. En peger den vej, en peger den vej, og fem andre peger den vej. Altså, what? Og så er jeg på vej over for at tanke, og så lige kort tid efter, så skal jeg gerne være et eller andet sted over i Vebbestrup. For at få fyldt på til min airconditioner. Jeg håber lidt på, at det er det, der skal til, at den ikke er gået i stuke. Det er bare en refill, der skal på. Fordi lige nu der er det faktisk ret træls, når der er så varmt i løbet af dagen. I går det regnede, og det var egentlig en fornuftig temperatur og så videre. Det, der egentlig bare var træls ved det var vand, det kom ind. Gjorde det hele duket. Det var ikke fedt. Brian brød sig ikke om det, han kunne ikke lide det. Træls. Jeg er på vej over til tankstationen. Nu var det sådan lige, jeg sad og tænkte lidt videre efter, jeg har snakket med jer omkring det der HG og HG Handelsskolens grunduddannelse. Der var en pige, hun var ikke særlig høj, eller også så var vi jævnaldrende, eller også så var hun lidt ældre. Jeg kan faktisk ikke huske det. Jeg kan ærligt talt ikke huske det. Jeg kan bare huske, hun var ikke særlig høj. Så havde hun det vilde, vilde, krusede, krøllet og fyldige hår. Så havde hun Amine. Den personlighed, det pigebarn, hun havde, var jeg helt forgabt i. Altså, der må jeg sgu aldrig tilstå, at hende kunne jeg dele nemlig godt falde for. Hende kunne jeg godt lide. Jeg havde bare ikke nosser nok til at spørge, om hun ville komme kærester. Men da jeg så også finder ud af, at jeg var slet ikke hendes type, det kunne hun slet ikke tænke sig. Det var slet ikke noget for hende. Ja, så kunne det være lige meget, jo. Jeg var slet ikke noget for hende, men hun synes, jeg var en sød fyr. Og det var mest vennebasis. Nå. Jamen, så var det jo sådan, det var. Jeg tror, hun var rumæner. Jeg synes, hun var sindssygt flot. Altså, virkelig godt scoret. Og det var dengang, da jeg var ung og troede, jeg selv var lækker. Nu er jeg da bare. Nu er jeg været ung eller lækker. Nu er jeg bare gammel og fed. Jeg er gammel og fed. Ja. GoPro, skal jeg så også sige, det gør altså heller ikke lige noget for min kindbasser. Det gør det godt nok ikke. Det får vi se selv det rundt ud. Har Christian Drastrup sagt, at den vinkel der, den er bare god med GoPro. Og så sidder jeg lige og klapper sig selv i dunken. Jeg tror mere, det var hanen, det drejte sig om. Men altså igen, han har gemt inde bag skæg, så det er jo ikke lige det, man ser på ham jo. Men nej, Amine, nydelig pige, nydelig ung dame. Aner ikke, hvad hun laver den dag i dag. Og det er lidt sjovt, jeg kan huske hendes navn, og at hun popper op i hovedet på mig. Der var også en flok danske, jeg gik med, men altså, det var mest druk og fest og alt muligt andet. Den ene weekend blev inviteret med til arab og tamtam, og næste weekend så blev jeg inviteret med til dansk og kartoffeltamtam. Altså. Skal du med i byen, Brian? Ja, jeg var altid klar på at tage byen.
Så det gjorde jeg. Jeg var jo for tanker, det vil jeg gøre. Så ses vi senere, når det er, at forhåbentlig, når jeg er over ved ham der, hvor jeg skal have lavet det der pjatværk der. Nu har jeg som sagt ikke kørt særlig pænt i går, og det vises jo så lige her. Lige knap 26 liter. Lige knap 26 liter. Der er lidt til det, bag til det gamle mønster, ikke? Det er ikke så godt. Det er noget pøls. Erhvervspøls, der. Eller sådan noget pøls af en eller anden. Er der noget, der hedder erhvervspøls? Vi har noget, der hedder erhvervstissekone, ikke? Så har vi noget, der... Bør vi så have noget, der hedder erhvervspøls? Muligheden foreligger. Men alle dem, der laver skaden, det der får du. Ja. Det var så ikke så heldigt, fordi at, det var sådan set ikke bare, det var sådan set ikke bare lige at fylde på. Der er åbenbart et eller andet, der ikke er, som det skal være, for der er rigeligt med væske i beholderen, siger han. Så det er lidt noget puls. Det er sgu så heldigt. Hvis der er aldeles, jeg så en vogn. Nå, det var en travler. Så det skal lige være et andet tidspunkt, men nu kørte han lige en tester på. Han puttede tryk på, i stedet for bare at danne vakuum, så puttede han tryk på for at se, om der var liv i den, og det var der. Så det var så fint. Så aircondition er gået på et eller andet tidspunkt, eller en køler er gået på et eller andet tidspunkt, eller et eller andet er gået på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, men nu skal det passe ind i programmet hos dem og hos os, og så må vi se, hvad der sker derfra. Så der blev ikke noget aircondition, desværre. Der blev ingen aircondition til mig i den her gang. Øvbøvbusse. Men sådan det jo. Man kan ikke få alt, hvad man peger på. Det var tre elbiler lige i røven af hinanden, efter en travler. Og den forreste, det var en Tesla, han sad godt nok. Hvornår fanden kan jeg overhælde? Jamen, det er op ad en bak, din idiot. Nej, der er lidt op for, Så jeg har planer om at køre hjem, jeg har ikke fået andet at vide, så det gør jeg. Så tænker jeg lidt, at Überfyrsten, han giver mig lille pige på jul, børn over i Arden og søsterpart op i Skørping. Men mindre han kan få det til at gå op på anden vis, det ved jeg ikke. Men hvis han kan det, så jeg hører fra ham, hvis han ikke kan det. Hvis han ikke kan få det til at gå op på anden vis. Så fik jeg lige to gange blinkende langt lys på vej ind mod Vebbestrup. Det vil sige, at der holder en fotovogn herinde et eller andet sted. Og som regel så holder den lige heroppe. Lige deroppe et eller andet sted. Ja, så blink dog. Er dit blinklys gået i stykker? Hvad satan? 118, dit blinklys er gået i stykker. Bastard, yeah. Jeg tuller hjemme, og så vil jeg hjem og redigere. Så ses vi senere. Okay. Hej på jer. Hej på jer. Ligesom jeg slutter optagelsen med jer, så bliver jeg så ringet op af bossman og får at vide, at jeg skal komme over på værkstedet, fordi jeg skal have lappet forruden, og jeg havde ikke set den mail, han havde returneret, så... Men nu holder jeg her i hvert fald. Spørgsmålet er, om jeg skal køre derover, eller om jeg skal køre... Hvor fanden jeg skal køre hen? Eller om jeg bare skal bakke tilbage, så må de jo tage sig hen, og så tager en anden bus. Så jeg er på værkstedet for at få lavet rude, så det er bare trælt. Nej, jeg tror kun det er her, i den sektion her. Jeg tror kun det er midtersektionen. Altså det vil sige, at der kommer vand ind her i ja. Den her sektion her og drypper ned der. Og så har jeg en lille smule herover også. Ja. Jamen det ved jeg sgu ikke klokken 12, men jeg skal også gerne... jeg venter bare, fordi det er godt det. Og problemet er det, at jeg tror gummiet er våd, så det er jo ikke super smart at lukke vand ind i vand. Eller det ved jeg sgu ikke. Og så har jeg vand hernede stadigvæk. Oh yeah. Sexet? Nej, det synes jeg sgu ikke. Jeg er lige blevet i Shanghai til Aalborg, så vi kører lige en tur til Aalborg. Typisk at komme over på værkstedet, det er det, jeg siger. Kom aldrig over på værkstedet. Jeg er heroppe i Aalborg, og er nu i gang med at installere mig i et år. Har du nogle tilføjelser? Nej, jeg har ingen tilføjelser. Kørsel uden ugyldig kort? Ja, selvfølgelig er der sket det. Og så skulle den sådan set bare være i hus. Se den her, ikke også? Det er nummer 1. Og ved du, hvad der er i den? Der er sådan en fin pind der. Og ved du, hvad det er? Fartpilot hedder det. Det hedder en fartpilot. Og så er vi dem, der er lagt for land, og så kører vi ind mod Ravnkilde igen for at hente min egen bus. Forhåbentlig, formentlig, formodentlig. Men det er godt nok mærkeligt at være tilbage i et køretøj med kobling. Det må jeg sgu nok sige. Det er meget mærkeligt. Men det fede det hele er, der er fartpilot den her. Det har jeg alligevel ikke set, eller det har jeg set før, men jeg har ikke prøvet det. Så det er faktisk lidt skuffet over, at der er en, der har, og så er der mange andre, der ikke har. Det er fandme ikke Jon, og ikke Jon. Vi ses senere nede i Ravnkilde igen, når jeg engang har fået min egen bus tilbage, tænker jeg formodentlig, formentlig. Jeg kommer af motorvejen, kører på afkørselsrampe i det her køretøj med fartpilot, dog kobling og gear. Lidt ligesom min egen bil egentlig. Det er sjovt, jeg ikke tænker den tanke. Og så tænker jeg så, i det jeg kører op af afkørselsrampen, så trækker jeg fartpiloten fra, træder stille og roligt på bremsen, træder mere og mere på bremsen,
træder rigtig meget på bremsen, glemmer alt om koblingen. Og så tænker jeg, det var da mærkeligt, hvad sker der? Bød. Nå, ja. Der er en gearstang der, der er nogle kobling der. Det er rigtigt, ja. Hold op, var man bare hurtigt vanedyr. Det er helt åndssvagt, mand. Altså, hvordan kan det lade sig gøre? Eller rettere sagt, det tager så kort tid for en om at blive omvendt fra noget, man har kørt i 5 år, til at glemme alt om, hvordan man kører i sådan noget. Så kommer man over i sådan en her. Åh, for satan, der er det ikke op for grænden. Ved så bare ikke lige... Vi har så fået nogle klatter lim på ruden efter det her. Det er ligesom om, de har svært ved at styre det der snas derinde, og jeg ved ikke, hvad det er for noget, hvor flydende det er og så videre. Men jeg kan da se, at det er alle steder, hvor jeg ikke synes, det skal være. På selve ruden. Ind foran min regnsensor og alt muligt, så det er bare tossig godt. Altså nu så jeg en TikTok her den anden dag, hvor det så ud som om, at man havde lavet sådan en V-udskæring i sådan en silikonefætter. Så når du egentlig kørte den, så lavede du bare sådan en pæn lige stribe rundt. Der sidder jeg lidt og tænker på, om det kunne være et tip til dem derovre. Eller om de allerede gør det og ved det i forvejen, men alligevel så fucker de op. Og det undrer mig bare lidt et eller andet sted, hvordan det er muligt at fuck det op, hvis man godt ved, hvordan det skal gøres. Gange med, så tror jeg, der er for mange kokke over i det værksted om maden, til at fordøje maden, eller hvad fanden man siger. For mange kokke til at lave maden og fordøje den, eller whatever. Jeg er på vej hjem af, har fået min pause ud et eller andet sted på en eller anden dims. Et eller andet sted. Så den kører jeg efter nu, inden jeg skal op og hente skolebørn kl. 12. Så er jeg spændt på at se, at min lille skolepige, hun har læst op på lektien, eller om hun bare er fuldstændig ligeglad. Det er faktisk lidt spændende. Jo, der kommer en, der står på ski om sommeren. But why? Why would you do such thing, you weird little man? Hold op, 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 hold op. Tak. Jeg er på vej hjem. Jeg vil hjem og redigere, kan jeg nok ikke engang nå. Jeg kan lige nå at kaste Kirsten ud i haven, og så måske ski en lille bæ. Kirsten skider en lille bæ. Jeg skal lige kigge på den vinkel der, fordi jeg synes, den her vinkel der, den er lidt underlig. Ligesom om den sker for mig i dag herovre, der er for lidt... Kom sig. Så jeg satte hernede og ude at døre. Nej, jeg er ikke ude at køre endnu. Det ved jeg da godt. Altså, men jeg er på vej. Jeg er på vej ud at køre. Og det tæller også. Det tæller sgu også, du. Det ser træls og kedeligt og mørkt ud, det må jeg nok sige. Og så har jeg fået masser af gris på min forrude. Det skal jeg love for, at de godt nok har været gode til at grise ind. Jeg har ikke rigtig kigget på selve topstykket deroppe, men selve ruden, det lægger jeg mærke til indenfra, hvor griset den er. Det har de godt nok været gode til at grise det. Jeg er på vej op efter mit 12 barn nu. Og så er det det, jeg gør. Jeg har lige været hjemme og kigge på redigeringen. Jeg kastede mig ikke rigtig over den, fordi der var for lidt tid, så jeg vil ende med at sidde og stresse over, at jeg ikke fik lavet den nok, og så vil jeg trække. Nej. Altså, jeg tænkte til mig selv, vi kigger på den i aften, når jeg kommer hjem, eller næste gang, jeg lander, eller tager lidt af gangen. Altså, lige nu, det her ved jeg bare, at jeg skal tage lille pige på jul. Du skal pumpere, så lortbar. Og derefter, så skal jeg have børnene over i arten. Og du vil gerne have en. Ja, du vil gerne have ind. Okay. Du vil gerne have ind. Børnene over i arten, og så har jeg så min egen skolebørn efterfølgende. Så, ja. Men nu er jeg spændt på at se, om det, de har lavet der, det holder tæt. Om der kommer vand i systemet, eller hvad der gør. Om jeg er så heldig, at det var det. Det var dejligt. Og så i morgen, eller en anden dag, eller et eller andet tidspunkt, når de engang har fået bestilt sådan noget hjem. Jeg ved ikke, hvor lang tid sådan noget det tager. Så er der reservedele til køleren på airconditioneren. Så sagde han, det vil tage omkring 4 timers penge, eller sådan noget eller andet. Nå, okay. Jamen, så ved man da i hvert fald det. Så der skal man enten have sat en ordentlig del af tiden dagen af, eller også så skal jeg have et andet køretøj. Jeg tænker nok, det bliver et andet køretøj, måske. Men lige nu, der er det 12 barn, så hen kører jeg op og henter. Vi ses her. Jeg har kørt en lille skolepige, kl. 12 pige, inden jeg kører nu. Og jeg spurgte selvfølgelig ind til, om hun havde læst lektien, og så sagde hun, det havde hun godt nok ikke, fordi i går, ja det angår de der 3 døde, ikke? Fordi i går, dengang hun kom hjem der, så søster og mor og huhaj vilddyr, og så skudte, og så kom der en lidt ind og hentede hende, og så da hun kom hjem igen, så var det spisetid, og inden hun set sig om, jamen så var klokken mange, og så skulle hun i seng, og så fik hun ikke læst på det. Og så sagde jeg, nå, ej, det var ærgerligt. Og så fik jeg at vide, at nu starter hun til ridning, så første dag i morgen er en lang dag for hende. Nå.
Så det siger, at jeg skal ikke hente dig kl. 12. Nej, du skal ikke hente mig kl. 12. Nå. Så er jeg spændt på at se, om NT er, eller ikke NT, men kørselskontoret er klar over det. Så det er lidt spændt på at se, om det står i mine papirer til i morgen, eller om jeg bliver sendt derop. Fordi så ved jeg så, at hun ikke skal hentes. Men så er spørgsmålet, hvordan kommer hun så hjem? Og hvem skal hun køre med? Så noget er jeg jo nysgerrig efter. Om det er en chauffør med en til mig, eller om det er mig, hun skal med hjem, fordi jeg har et skolebarn lige herude. Så er det spændende at høre, om hun skal med helt derud, og så sættes af lige derovre. Sådan noget synes jeg er mega interessant. Yeah. Jeg vil smutte hjem og prøve at se, om jeg kan få redigeret lidt. Klokken er 12.28, så det siger, at jeg har måske lige nogle nutter der, hvor jeg lige kan lide, og så kan jeg lige nå det. Og sådan noget, det bliver bare mega godt. Stadigvæk en stjerne på de tre søjler. Fedt, mand. Det synes jeg faktisk er lidt cool. 9,2 ligger den på. Tror jeg et eller andet sted, jeg flettede næbet på Bossman her i dag, fordi dengang, da vi kørte 12, der snakkede jeg lige med ham angående det der brændstofforbrug der. Og så sad han jo pisket en stemning op og snakkede om, hvordan jeg kørte, og hvor elendigt jeg kørte, og hvor mange gange jeg fik opkald og opringninger på, hvordan min kørsel den er forfærdelig. Og så har jeg sådan lidt, det er måske ved at være længe siden, fordi nu er det jo sådan, jeg kom over i et andet køretøj. Min kørsel er fuldstændig lagt om, så sagde han, hvorfor har den ikke gjort det før? Ja, fordi før der havde jeg ingen materialer til at følge med i mit brændstofforbrug, men det kan jeg nu. Og når jeg kan det, så kan jeg lægge min kørsel om jo efter det. Nå. Så knurrer det lige lidt af mig, fordi det havde jeg jo ikke forventet. Det kunne du også i den gamle. Nej, det kunne jeg ikke i den gamle. Der havde jeg ikke en computer, der fortalte mig, hvordan jeg kørte og sådan noget der. Ej, men det skulle siges efterhånden at gå længere på literen. Ja, det kan godt være, Bossman, at den skulle kunne gå længere på literen. Men har du fået den til det? Ej, den han kørte i lige nu, den lå på 9,7 eller sådan noget. Ja, så ligger jeg jo stadigvæk bedre end ham jo. På 9,2 jo. Men så sagde jeg bare lige for at slykke en tal ud, at jeg havde fået den ned på. Så sagde jeg, så slykke det der tal 8,8 ud. Så flettede jeg bare. 8,8, det var faktisk godt kørt. Og især når han ikke engang selv kunne få den ned på det der. Så nu håber jeg lidt, at jeg satte en konkurrence i gang hos ham. Men det gør jeg nok højst sandsynligt ikke, fordi han har også en vane, og det er han. Når han kører ud fra værkstedet der, så ligger han fra land, og det gør han gerne med aggressiv kørsel. Og så har jeg sådan lidt, du skal ikke være efter mig. Du skal gerne være mit forbillede. Du skal gerne vise mig, hvordan det her det skal gøre os, i stedet for, at jeg... Ja. Okay? Fordi det gider bare ikke. Sådan det var. Bøllemis. Og den er bøllemis. Jeg er snart hjemme. I ses her. Jeg er på vej over efter lille lortepige på jul. Over i Lotte Schuldrup. Jamen, jeg synes sgu, det er lidt træls, at have fået den. Og den har blevet kørt af en anden før. Hvorfor han ikke kan fortsætte med at køre den, det er det, jeg ikke forstår. At jeg sådan ud af blå skal tage den. Så giv mig da for fanden, det er ham, den anden han kører med, i stedet for at jeg skal døje med sådan en lortepige, som jeg ikke gider. Jeg gider ikke køre med en. Og jeg ved, den hører til et andet vognløb. Jeg ved, hvad vognløbene er til. Og sådan noget, det synes jeg bare er træls. Det lugter af værvs, Tisko. Yeah. Hej Peter. Vel Peter. Peter har mig lige derovre. Der var Peter. Der var Peter, der var derovre. Hey, jeg er tilbage. Der lå en Audi lige bagefter en lastbil, og så lå jeg. Jeg tror ikke, Audien han havde set det, før jeg faktisk var oppe i røven af ham. Fordi han begyndte at bremse midt i overhalingen, da lastbilen ligesom ikke rigtig besluttede sig for at ligge, hvor den skulle. Og så sagde jeg, nu kører du, sagde den, for ellers så bliver vi to flademast. Og i det, han finder ud af, at du er på vej forbi ham, og han har ligget lige her nede bag ved chaufførens dør. Så chaufføren har ikke lagt mærke til ham. Og i det, han så accelererer, eller først så bremser han, og så accelererer han. Og så er det jo så, han ender med at blive opdaget, og så trækker lastbilen over af, så der er plads til os begge to. Jeg kan ikke køre mere end 100, så hvis du kører 90, så er det ikke særlig fedt, vel? Kan du forstå det? Nej, det kan jeg ikke forstå. Nej, det kan jeg forstå, det kan forstå. Det er også bare en lille ostemag. En lille bitte ostemag. Men det er fordi, at den lastbil der, den kørte 50 km i timen, og så bremsede han sindssygt ned hen over humpler. Altså, vi var helt nede på 15 km i timen hen over et humpel, hvor det hedder 40 km i timen til daglig, ikke? Så går det altså bare langsomt. Folk kunne gå ud ved siden af. Og så ligesom, at vi kommer ud af byen, og så ligger han bare med 50 km i timen, fordi det er en smal, snæver vej. Og det forstår jeg ikke, fordi jeg tror, Litauer, rumæner og den slags, de har der smallere veje dernede. Og dårligere vedligehold, tænker jeg også. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig været i udlandet, altså, eller jeg har ikke været i den del af verden. Fordi de kan sjældent engelsk, når man kommer ned. Og så er det bare, broski, jeg står i vores nye, og så får man nogle penge, eller så tager de alle ens penge. Og ellers så forsøger de at røvrende en. Jeg er ked af, jeg skal sige det for dem, der er polakker, dem, der er litauer, dem, der ser med, som kommer fra den verdensdel. Sorry, people. Det er sgu det, I gør, når I kommer herop, så stjæler I med arm og ben. Ikke dem, der er bosat her. Det ved jeg godt. Men dem, der kommer udefra og tænker, hey, så kan vi lige tjene penge ved at stjæle den græslåmaskine,
tager vi hjem til vores eget land, og så sælger vi skidtet. Eller også så reparerer vi det med gaffeltape eller et eller andet. Altså, respekt for, hvordan I kan lave penge, ikke også? Men altså, lad da for helvede folks ting være, når I er på besøg, ikke? Så I kan komme tilbage uden at få et rap over fingeren. Hvad der er mit er mit, hvad der er dit er dit, og forhold dig til det. Fordi alt andet, det synes jeg er kraftedeme irriterende og træls. Kan du så komme over til dig selv i stue og droge i? Hvad fanden skulle du? Åh, fordi han kom derhenfra. Men det skal han også lade være med. Jeg kender ikke til vejene dernede. Jeg kender ikke til stisystemer, vejsystemer og skilte og alt muligt. Og jeg ønsker heller ikke rigtig at komme ned og kigge det nærmere. Fordi hvis jeg endelig ville noget, så tror jeg faktisk, jeg vil til... Det ved jeg faktisk heller ikke engang, hvor jeg egentlig gerne vil hen, hvis jeg skulle ud at rejse. Jeg har været på Kos, hvilket er en del af Grækenland. Og så har jeg været i Irland, hvor jeg har boet i 8 måneder. Så har jeg været på Bornholm. Ej, men det er altid op for at være udlandsk. De har da så et flag. Hvad fanden er det for noget pis? Fyr af, man. De kan fandme have det flag, vi andre har. Altså, for helvede. Hvad kalder de så det? Bornholmerbro, eller hvad? I don't know. Så flytter, bæbfugl. Det er sjovt fugl, de tænker én ting, ikke også? Jeg skal bare fra mig. Hvorfor fanden tænker jeg ikke flyve op af? I har så højt til himlen. Jeg forstår det sgu ikke, der. Frankrig. Tyskland. Sverige. Norge. Danmark. Og det er faktisk lidt skuffende et eller andet sted, når man ved, hvor meget vi egentlig har herhjemme, som man kan tage ud og kigge på og besøge. Og jeg var med Jule op nordpå for at lave en video til ham. Jule, a.k.a. Julemanden fra Skibe. Jeg var med ham op og lave en video. Jeg var egentlig meningen, jeg skulle hjælpe ham med det, men han gjorde vist det mest selv. Eller sådan noget. Jeg skulle bare lige følge ham lidt en gang imellem, eller gå lidt efter ham eller sådan noget. Og det var det. På vejen derop, det er det, jeg vil sige. På vejen derop, der så vi et fugle... Altså sådan et stort reservat, hvor de havde lavet en form for... En gammel vikingehytte havde de lavet. Og inde i vikingehytten, der havde de så sat vægge og op og alt sådan noget. Der var ikke varmt derinde, men der var læ. Så var der lavet sådan en form for setup, hvor du kunne se, at de forskellige planter og dyreliv, der var i området, og hvad du kunne se via kikkert. Der stod sådan en kikkert. Og så ved hjælp af den her kikkert her, så kunne du så, så kunne du se på en skærm over bagved. Og der kunne du se nemme zoom ind på stjernerne helt vildt. Altså, det var altså virkelig en zoom-linse, der ville noget, hvor man bare sad og tænkte, den er penge værd, den der linse der. Det var det eneste, der kørte derinde. Hold da. Med den linse der, der kan jeg da godt nok lige zoome enormt meget ind og få en... fra at have en lille bitte en, til at have en enorm stor en. Nå, det kunne zoomlinsen opbruges til, for eksempel f.gs.com. Yeah, okay, godt. Men jeg var faktisk lidt fascineret over, hvad der egentlig var deroppe at se, og jeg havde kørt forbi så mange gange. Jeg har aldrig været derinde. Aldrig har jeg været derinde, dog. Og det er jeg lidt skuffet over et eller andet sted, når jeg har kørt forbi så mange gange, men det har altid været i erhvervsregi. Så det er jo ikke sådan, fordi man har super meget tid, når man så er ude på landevejen og har tid til at lige svinge ind og så se. Men hvis man nu var super skarp til at notere sig de steder, hvor man ligesom kom frem, så sige, den er den længdegrad og breddegrad, der ligger der sådan og sådan, og der synes jeg lige, du skal tage hen og kigge en dag. Der er også noget med nogle gammeldags vindmøller, hvor jeg har tænkt, at det kunne faktisk være ret fedt at tage ud og tage billeder i mørke. Altså, der er en masse steder, hvor jeg har tænkt, det kunne være fedt at komme hen. Og så har jeg bare glemt det igen, fordi jeg har ikke puttet det ind på en GPS, jeg har ikke puttet det ind på noget som helst overhovedet, at det her det vil være et godt sted at tage hen. Og der er også nogle steder, som ikke er Jesperhus Blomsterpark, og ikke er Bonbonland, og ikke er Forop Sommerland, og ikke er Dyrs Sommerland, og ikke er altså en masse forskellige steder, som vi har, som er mega store og kendte osv. osv. Men der er faktisk nogle steder, hvor man faktisk kan komme hen og se nogle ganske fine steder, ting, og som ikke er nævnt, som ikke er kendt, som ikke er alverdens ting og sager. Og det synes jeg måske, jeg får besøgt alt for lidt af i Danmark. Det var egentlig bare det, jeg var frem til. Jeg er på vej over for at hente hende der, den lille pige der, så må vi se, hvad det bliver til efterfølgende. Nej, jeg ved godt, hvad det bliver til efterfølgende. Der bliver det Arden børn. Arden skolebørn. Øbefyrsten har jo sendt en besked til mig. Vi ses senere. Jeg har kørt en lille pige på jul, og hun tog sin søster med, og så ved jeg ikke, om hvem af dem, der havde en veninde med. Men det vil sige, at det var to, der ikke stod på kørelisten. Jeg er simpelthen så irriteret over de børn derovre. Og søsteren tror, at hun kan køre med, fordi at den skal hjem til samme bolig, så hun gider ikke at køre med den store bus. Der skal en eller anden over at sige det til dem, fordi jeg gider simpelthen ikke. Men jeg er stadigvæk træt af, at de gør det, fordi det er imod reglementerne. Vi kræver penge for det, fordi det er vægt i bussen, som kræver brændstof, som kræver bra, ikke også? Den vej rundt. Og derudover så har du så også det her forsikringshalløj her, der heller ikke rigtig er på plads i forhold til, at hvis vi kører galt, jamen hvem er de andre børn så? Hvor kommer de fra? Hvorfor er de der? Hvem skal forsikre dem?
Altså, der er sgu lige nogle spørgsmål der, der stiller sig lidt, som jeg ikke ved, hvad jeg skal svare på. De hopper ind i vognen, og de står af samme sted, så jeg kender ikke noget til. Jeg troede, det var en aftale, der var lavet internt mellem nogen eller et eller andet, eller noget, eller hvad ved jeg. Hvis de dør, så dør de. Jærlig er det. Lortunger hele banden. Så kan du ikke snakke om børn. Jo, det går du kraftigt, den tror jeg ikke. Når de ikke holder sig til reglerne. Jamen, du kører også redden, og ikke efter reglerne, kigger i mobil og alt muligt andet. Ja, men du er sgu nok heller ikke selv bedre, når du begynder at kigge ind ad din bums. De booms! Men jeg kører til en skole og henter de børn, jeg skal hente derovre, og så kører jeg til Skørping skole bagefter. Med mindre Yberfyrsten har noget mere og mere til mig. Vi ses senere. Jeg har været over og køre 18 børn og har sat dem af. Jeg er på vej op til Skørping skole for at hente mine skoleelever, går jeg ud fra, for det er den tur, jeg har fået ud. Og så ved jeg egentlig ikke så meget mere. Det var sgu hyggeligt. Et eller andet var hyggeligt, det er jeg sikker på. Jeg er sikker på, at et eller andet var hyggeligt. Hvad fanden er det for noget, der foregår der? Det er akkurat de samme biler, der var ude i skoven derude. Det var satans. Giv den der video photoshoot-agtigt et eller andet. Nu bliver jeg nysgerrig. Fordi nu er de kørt herover for at campere. Og de holdt dagen og camperet før. Det var en Morris Mascot Mini. En af de nyere. Og så var det en Leimar. Og så var det en Eurocar. Så ved jeg ikke, om det har noget betydning, om det er ved at lave film eller et eller andet, og den er fuld af tøj og udstyr og kameraer og alt sådan noget pæs der, eller hvad det er. Jeg vil i hvert fald bare sige, at jeg er på vej op til Skørping skole for at hente mine skoleelever, og så vil jeg egentlig bare sige, at når jeg satte dem af, så kører jeg snuden hjem over, kan jeg hjem og redigere, for jeg er så meget bagefter, du tror det er løgn. Vi ses senere. Ah, der kriller i det, eller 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 kriller. Ah, det var dejligt. Så fik jeg en opringning af Bossman, som sagde, at jeg skal stille bussen om mandagen over på derovre, hvor jeg var over i dag, for at få fyldt airconditioner på. Og der var jo selvfølgelig ikke noget airconditioner til mig. Den skal åbenbart over og fikse repareres her ind de kommende dage. Og det tænker jeg, at jeg vil få gjort, så der ligesom er styr på det. Men det gør jeg på mandag, fordi på mandag så sætter jeg nemlig på plads derovre. Ringer til Bossman og siger sådan, så kører han mig til Ravnkilde, og så får jeg min egen gamle bus. Så det vil sige, at vi skal tilbage over i 1500 og køre lidt. Det kan også sagtens lade sig gøre, der er ingen problemer i. Kleine, kleine problemer. Og det kan godt være, at vi skal holde dagen i stedet for. Der er vist plads nok til at stoppe i dag. Sidde fast så længe her på det her billige hotel. Jeg tror jeg bare, vi stopper der, ikke? Jeg skal lige have tømt bassinet her i svømmepølen, og så er jeg sådan set op fyr aften. Gerne at spise, så derfor er jeg lige kommet til at dreje herind. Det var ikke med vilje. Det er bare sådan, hvad skete der? Så holdt vi bare her. Oh my god. Ja, sådan kan det gå. Mit navn er Brian, og det her det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.